Grundlovsdag den 5. juni ankom nybygningen Boy John til Vestværftet i Hvide Sande. Uden for indsejlingen til Hvide Sande Havn blev Boy John og slæbebåden Storesund mødt af følgeskibet Helene, der hjalp med at trække Boy John ind til kaj ved Vestværftet. Skibet er en 28 meter lang flyshooter. Den er tilknyttet skotsk fiskeri op i havnen Fraserburgh. Det er Svendborg Bugser, som har taget turen fra Gardinia Værft ned i Polen og slæbt skibet om til Hvide Sande Havn. Skipper på båden Sten fortæller, at turen er gået godt. Det har taget en 4-5 dage som beregnet, så alt er gået som planlagt. Rederiet, som har bestilt Boy John, er Heather Fishing Company i Fraserburgh, Skotland. Det, der skal ske med Boy John nu, det er, at den bliver lagt til kaj herovre ved Vestværftet, og den bliver så apteret og udrustet her de næste par måneder. Det bliver så spændende at følge, hvordan det hele udvikler sig.